kender de der fucking usle konsekvenser. De små, de ender som de store. Op i alderen er der ingen kære mor. Det er dig mod hele verden. Skudsår, du er den eneste, der kan fjerne den. Løb for det hele, for jeg havde chancen. Løb for det hele, hoppede i musikbranchen. Nu er jeg på vej ind mod Nørrebro. Som I kan se, toget er lige kørt for Højre Station. Ja, det skal nok blive en god tur med mange fine svar, vi får. Så jeg håber, vi hører nærmere om et par timer. Hvordan kan man undgå, at unge kommer ud i kriminalitet? Det kan man ved, at de har et tidligt godt miljø at komme i ungdomsklub, fritidsklub, børnehaver, og det hele skal være ordentligt med pædagoger til, der kan lære dem, hvordan man skal opføre sig på gaden, og man ikke bare skal skære ud, som det passer ind, for det kommer ud i lort af. 100%, kom klar. Ja, 100%. Og så skal de. Har du selv været kriminel? Jeg har siddet 25 år i fængsel. Hvor meget? 25 år. Hvorfor har du siddet i fængsel 25 år? 3 ihjel. 3 ihjel? Ja. Kan du give os nogle informationer? Hvad var grunden? Var der en... Ja, det var en narkohandel, der gik galt her i Istedgade. Okay. Fortryder du noget af det, du har gjort? Da jeg var 18 år, Ja. der var jeg HR til jeg var 23. Og det skete, mens jeg var rocker. Nå. Ja. Fortryder du nogensinde noget, du har gjort? Ja, jeg gør. Jeg fortryder sgu da det, jeg har gjort, mand. Nå, så har du fortrydt det hele, fordi Ja. der er Jeg har en... lagt det bag mig. Okay, hvad laver du så i dag? Nu så går jeg og hygger mig med gutterne og ryger en joint, og så har jeg et lille hug cola en gang imellem, og snakker med min ven der, min gode ven. Og han vil helst ikke filme. Sådan skal du ikke filme. Ja, det må du meget ikke ønske. filme. Okay. Det skal du ikke gøre nu. Nej, det skal du ikke gøre. Så skal du sgu ikke gøre, for så får du problemer med ham. Ja. Og han krydder dig sammen og spiser dig som et halvt stykke ostemad. Ja, men jeg skal nok lade være med at filme. Det er i orden. Okay. Kan du ikke færdig det? Ja, det var vel ikke så godt. Det var meget tæt på bank. Et godt råd er at passe på, hvor du går ind i København. Specielt klokken 9 om aftenen. Vi valgte efterfølgende at trække 100 meter væk fra Mændenes Hjem, hvor jeg kunne optage en meget gammel herre, som havde været kriminel. Han siger selv, at han har været fængslet i 25 år. Jeg spørger mig om alt. Men hvad er det, der foregår herude? Der foregår narkosalg, druk, undergang, ragnarok. Hvad er det Mændenes Hjem? Er det for bøsser, eller hvad er det for? Nej, det er ensomme mænd, der er kommet til skade ind med livet, der skal et sted at bo. Og det kan de kun, hvis de har sådan et hjem, der sørger for dem. Okay. Så går deres bistand, den trækker de så 35 kroner om dagen for at bo der. Og så resten af deres bistand får de udbetalt i hånd, så de kan komme og gå, som de har lyst. Okay. Så har du et lille værelse på størrelse med 40 kvadratmeter, så jeg bevæger dig på. Det er sådan set meget hyggeligt og meget okay, men man skal bare ikke være for junk. Kan vi ikke lige gå herover, så de ikke kan se telefonen? Jo. Okay. I al den tid, hvor lang tid har du boet i Mændenes Hjem? Jeg har ikke boet, jeg bor her ikke, jeg bor ude i Hvidovre. Jeg kommer bare for at se stoffer. Okay, er du junkie? Ja. Okay. Altså, du er på kontanthjælp også? Jeg er på pension. Førtidspension. Ja. Men er kontanthjælplønnen, er førtidspensionlønnen ikke nok? Nej, ikke til mig. Der er så mange stoffer, som jeg gør. Er du stofmisbruger? Jeg bruger 5.000 om dagen. På hvad? På stoffer, til dig selv? kokain, altså metadon og piller, nervepiller, alt muligt lort. Druk, alt muligt. Og Har du nogensinde tænkt dig at stoppe? aldrig. Jeg går ind i gulsen, og jeg tager et pænt tøj på, så får jeg lagt det op på en række, og så når jeg sender hende ud efter et eller andet, så tager jeg lidt på kæder til 13, 14, 15, 16.000, og så putter jeg dem i lommen, og så siger jeg tak for kigget, og så går jeg igen. Så går jeg herned, eller et eller andet sted, så finder jeg en, der har nogle penge, ikke? En taxachauffør eller et eller andet, eller også går ind på en af værtshusene, så siger jeg, vil I købe nogle kæder, dreng? Jamen, det ville de meget gerne. Hvor meget skal du have? Så siger jeg, for 3 kæder skal jeg have 20.000, så får jeg 20.000, så har jeg penge nok i et par dage. Ja. Det var også meget fornuftigt. Jeg er også gæstebartender ude i... Er du ham der mand Gud, ham der kommer? Jeg kan ikke kigge så meget derovre. Jeg er så bange, fordi jeg har nemlig ikke været i København. Jeg kan ikke være bange, skal jeg følge dig til toget? Det må du meget gerne bagefter. Så kom. Mange tak. Du virker som en meget flink mand. Jeg er reel. Altså
hvis man nu kigger på dig... Jeg er 46, jeg har været HR, jeg ved alt, men jeg har været krigshærden i 3 år. Hvis man nu kigger på dig, så ser det umiddelbart ikke ud. Altså, det ser ud til at være en farlig og en hård person, men det er du ikke i sandheden, ikke? Nej, jeg er blød. Ja. Derfra, hvis du går på den her side, så sker der ikke noget med dig. Men der er nemlig en, der skulle komme ud, som jeg skulle interviewe. Har mand, som gik ind. Okay, så sidder der her ved. Men kan du så ikke kalde på ham? Er det sikkerhed, jeg går derover? Nej, det er ikke sikkert, du går derover, ikke med kameraet. Men hvad nu, hvis jeg slukker kameraet? Sluk kameraet og stå her. Så... Han, der skulle ud til mig, som jeg skulle interviewe, gad desværre alligevel ikke være med i interviewet, selvom han meget gerne vil være med i starten af. Så ham der, den gamle mand, han vil snakke lidt mere til kameraet og give nogle gode råd til de unge derude, som er på vej i stofmisbrug og på vej ud i kriminalitet. At der skal nogle gode pædagoger og fritidsklubber, som ikke skulle blive kriminel. Men hvad er egentlig grunden til, at du er blevet kriminel, som du er i dag? Det er den boligbyggeri, som de byggede op i starten af, i midten af 70'erne, hvor alle flyttede i højhuse med parcelkøkken og vaskekælder og alt det der. Der kom jeg ind i et stort højhus, jeg kendte ikke et øje. Så var der sådan nogle drengebander der kørte på knaller. Jeg købte også en knaller, så blev jeg medlem der. Og så havde du ikke nogle forældre til at passe på dig? Jo, men vi var gummirockere. Vi hed Dirty Angels. Kaldte vi os. Og så senere blev det til Hells Angels. Nå, så Hells Angels er dannet via jeres gruppe? Jeg er simpelthen dannet igennem vores gruppe. Jeg var 18 år. Kender du nogen fra Hells Angels, som er meget kendt i nyhederne og sådan noget? Jeg kender alle. De har jo også samarbejdet med Stein Bakker, så du har sikkert mødt ham? Nej, de har ikke samarbejdet med Stein Bakker. Nå, så er det bare løgn, det medierne fortæller? Medierne er fyldt af lort. Der bliver ikke arbejdet sammen med Stein Bakker mere. Det har der været på et tidspunkt? Ja, men ikke mere. Okay. Lad være at spørge dumt, fordi jeg kan kun sige det, som jeg ved. Ja. Så lad være med at prøve at grave i noget, som nej, ikke... jeg prøver i princippet ikke at grave, det er bare fordi min opgave... Altså, den her film... Stein Bakker er ude af billedet, han tjener selv sine egne penge nu. Ja. På svindel. Ja. Han er også kriminel. Han er bare kvikkriminel. Præcis. Har du lyst, altså... Til de unge, som 16, 17, 18 år, ja, som lige kommer ind i kriminalitet med til at stoppe og sådan noget. Hvad er et godt råd, for at de kommer ud af det igen? Ja, jeg kommer og holder et foredrag. Tror du, det vil hjælpe? Ja, meget. Jeg har været i krig 3 år for helvede, mand. Hvorhenne? I Serbien. Borgerkrigen, mand. Og du har også været i bandekrigen og sådan noget? Ja, og jeg har været i fremmedlegion i 4 år. Så du tror helt seriøst, at de unge vil... Og jeg har siddet i fængsel i 22 år. Hvilket fængsel? Frisløse, Lille, Horsens, Nyborg, alle sammen. Og jeg har været i fremmedlegion i 3 år. Tror du så personligt, det ville, hvis du gik over til en 10. klasse og 9. klasse, hvor du fortalte dem, at man ikke skulle tage has? Meget. Så ville de ville sætte nogle mål for sig selv, som, okay, han blev soldat, det vil jeg måske også være. Så prøver vi det, og hvis det er for hårdt, så holder vi os til det andet. Men han kan jo prøve herhjemme med at melde sig ind i hjemmeværnet og se, hvad der er snus til det, før man melder sig ind i fremmedlegion, for det er altså hård kost. Og er du først inde, så kan du ikke komme ud, medmindre du deserterer. Og deserterer du, har de lov til at slå dig ihjel, hvis de fanger dig. Altså, hvis du indmelder dig en bande i København med stoffer og sådan noget, så kan du komme ud igen? Nej. Er det det, du prøver at sige? Ja. Men hvis man flytter langt væk, vil det være et godt råd? Ja, det vil være et godt råd. Lignende stemme, der ja. Jeg må desværre konkludere, at jeg egentlig ikke ved, hvad der rigtig foregår i Mændenes Hjem Istergade, fordi at, ja, det er helt rodet. Der er mange junkier, der sælger stoffer og hash, og politiet gør ikke noget for at stoppe det her. Tværtimod til Københavns Kommune, der har iværksat Mændenes Hjem, så staten siger, vi prøver at stoppe indsmuglingen af stoffer, og de bruger mange penge på det, men så åbner de et hus, hvor man kan tage stoffer, og hvor pusher kommer, hvor politiet ikke gør noget for at stoppe indsmugling. Så jeg vil lidt konkludere, at staten er på en måde lidt dobbeltmoralsk i, hvad det gør og hvad det handler. Tak fordi I så med. Jeg håber, I vil se mine andre dokumentarer herunder. Dag flammer, min brødre bag trammer. Føler os som fanger i helvede der brænder. Folk er blevet slanger, bare smut væk fra mig. En bror der stak mig, troede ikke jeg kunne fange ham. Verden er blevet korrupt, lyden kører bank.